nok også en god idé. Don't sit at the floor. Jeg har ikke taget bind på. Gud, det her, det kommer ud på YouTube. Ej, jeg har ikke taget bind på endnu. Hvor er det der læger? Gry, hun har sit lort. Derfor er jeg også skøn. Hun går også med på pallen. Hun går bare sådan... Det sagde han også i går. Hvor var det godt? Hvem sagde hvad også i går? Hej, Mathilde. Hvad? Ja! Hun er en slatter! Gry, du kommer ud på YouTube og lægger. Tag dig sammen. Ja, nu var jeg. Ej! Hvor er du klam? Hvor er du klam? Fuck, jeg har ondt i hovedet. Okay, skal vi stoppe det her nu? Ja. Okay. Så laver vi det scary face igen. Hvad er det scary face?